Ja, det har jeg været. Det er Facebook, det der. Jeg kører politiet op. Ja. Du er rigtig klog, der kommer bare vand. Hvad? Ja, hvad? Jeg tror i hvert fald rigtig meget vand her. Hvis du kører lidt langsommere bare, så kan du så meget vand her. Ah, det kan du se jo. For helvede, prøv at se. Det er fuldstændig oversvømmet. Ja. Jeg så langt kører længere, mand. Så er det nu lortet går i stå. Det gør det da heller ikke. Ej, der er vand her. Ja, det er der. Der er rigtig meget vand. Hallo? Det er helt vanvittigt. Det er fuldstændig sindssygt, det her. Det er mig. Og nu er der lidt højt igen her. Hvad er så det her over? Nu skal vi den her over. Det er helt vildt, det her. Den der video, den skal være altså lige Ja. for mig eller sådan noget andet. Ja, du skal den på Facebook. Så må jeg faktisk ikke politiet til at optage den. Nej, det kan man ikke. Du har optaget hver. Du kan da ikke må køre det. Det er vanvittigt, det her. Altså vandmængder, det er det vildeste, jeg sagde. Ja, det er det. Det er også det. På gaderne, altså. Der er slet ikke så meget vand i København. Fedt. Det var lige, der var det. Så du det sgu? Nej, men det kom samtidig. Jeg skal sgu over den anden vej, mand. Ja, nu vil vi jo køre vi ind over. Nu kører vi til ind i København nu. Det der, hvad hedder den? Er det ikke Knip? Nej, hvad hedder den? Langebro. Jo, det kan sgu godt være, det er. De har spadet så meget af. Og politik overgået. Det bliver ved. Om der var der bil op til panelerne på den der holdt på. Det er ham der med cyklen, mand! Ja, det var rigtig sjovt, mand. Altså, jeg ved godt, hvad du tænker på vand op i bunden af bilen, men der skal altså meget til cykel. Ja. Kommer der et udrykningskøretøj. Prøv lige at se, hvor det kommer an igen. Det kommer ud helt ud til det højre. Ja. E20. Ring 2. Ja, vi skal bare ned, og så skal vi til højre. Ikke, Peter? Vi skal bare ned, og så skal vi til højre, ikke? Ud af bilen. Jo, men det er ligesom nok. Til højre her nu. Eller nej, til venstre mener jeg så, men... Ja, den siger ringen. E20. Det er her. Nej, det har været længere. Er det her? Nej. Det er det da ikke, det er. Kommer ikke til. Det er det. Det er slået ned. Jo, det er rigtigt med udfordringen. Det er garanteret, du kender os ud igen. Ja, det gør det sgu da nok. Vi skal længere eller Ja. Lidt længere, så skulle jeg mene, at vi skulle til venstre, for vi kommer ind til København, og så er vi jo lige kørt over Sydhavn nu. Ja. Så må vi jo sgu ikke til venstre.
Jeg bare mærke på dækkene, de er så brede. Og hvad? Fedt, mand. Der er bare vand. Sindssygt der knald på kloakker. Man kan ikke åbne bilen. Nej, det får jeg heller ikke til skål. Så meget vand er der altså heller ikke. Sindssygt, mand. Det er hos Andersens Boulevard. Så vi går lidt længere ind, så skal vi til venstre, det er jeg næsten sikker på. Der er tårne. Ja. Men vi til. En vild dag i København. Ja. Det var bare ikke her. Det kan være... Det er noget, vi kan lide. Vi må godt lige bare hovedpinde, hvis der kommer flere udrykningskøretøjer sådan en gang imellem. Jeg har meget på fokus på det foran mig. Så er vi ved at vende rådsagen. Ja. Du skal ikke bare... Det var på 20 liter, det her. Ja. Nu skal vi til venstre her. Ja. Jeg står